Jeg står her sammen med Stella fra Venstres Ungdom. Og vi har haft et større forløb om EU og EU i krise, og hertil har vi nogle spørgsmål. Ja. Det første spørgsmål lyder, hvad tænker du om den retning EU er på vej imod? Og hvad tror du det er, der har forårsaget det? Jeg synes, EU er på vej i en retning, hvor at de tænker mere på småting. Altså jeg synes, EU skal være mere dybt, for at sige det på den måde. Altså det er økonomiske ting, vi skal snakke om, og ikke om, hvor meget kanel. Der skal være en kanelsnak, for eksempel. Så det skal være dybere. Så altså, når vi snakker om det her med suverænitetsafgivelse til EU, der mener du, at Danmark eller medlemsstaterne af EU burde indgå et større samarbejde? Eller? Jeg kan rigtig godt lide konceptet EU, og jeg kan rigtig godt lide, at vi samarbejder. Men jeg synes, vi skal samarbejde om nogle ting, som er mere, som gavner os alle sammen, og som ikke er små ting. Så jeg kan godt lide ideen om EU, men jeg synes, den retning, vi bevæger os i, hvor det er små ting, den kan jeg ikke så godt lide. Okay. Vi spilder vores penge. Ja. Så har der så været det her Brexit for nylig. Hvad mener du om det? Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, fordi i EU har vi jo hele den her frihandel, og man skal kunne gå over grænserne frit, i princippet uden at skulle vise sit pas, fordi man er EU-borger. Men forhåbentlig kan konsekvenserne af Brexit trække i en retning, hvor man gennemtænker EU-konceptet og siger, okay, måske vi lige skulle til at tænke over, hvilke ting vi fordyber os i EU. Hvad er det, vi lovgiver om? Så det ikke bare bliver alt muligt plader, men det bliver ting, som medlemsstaterne reelt kan bruge. Og hvad med Danmark? Tror du, det kommer til at have nogle større indflydelse på os som nation? Det tror jeg, men det handler, selve Brexit, det handler om, at de her højreorienterede partier og de højreorienterede stillede folk tænker, okay, nu er England kommet ud af EU, så vil vi også ud af EU, fordi vi vil ikke afgive mere suverænitet. Men et eller andet sted, så synes jeg ikke, det er decideret afgivelse af suverænitet. Jeg ser det mere som en samarbejdsproces i EU. Så jeg er bange for, at det kan have den konsekvens, at vi begynder at tænke, at vi godt vil ud af EU. Okay. Hvad med flygtningekrisen? Hvordan synes du, at EU håndterede den? Ikke super godt. Altså, jeg synes godt, man kunne finde ud af... Altså, problemet ligger jo i de ydre grænser, som har været meget åbne. Altså, de ydre grænser, vi ser hos Italien, Grækenland, alle de her steder. Og så er folk bare vandret igennem. Der synes jeg, at man skal være bedre til at stoppe de her mennesker og finde ud af, okay, hvad er det vi skal gøre med de her flygtninge? Fordi jeg synes ikke, det kan være et lands ansvar. Jeg synes ikke, at der skal være et land, altså Danmark, Tyskland, Sverige, England, som tager alle flygtninge, og så er der andre lande, som står tilbage og ikke rigtig tager nogen. Så du er for kvote? Altså nej. Det er du ikke for? Nej. Okay. Hvordan kan det være? Fordi at jeg synes selvfølgelig, at medlemslandene selv skal have noget at sige i forhold til, hvor mange flygtninge vil vi gerne have. Men jeg synes, det skal være, at der skal være en kontrol ved de ydre grænser i EU, hvis det giver mening. At vi skal se, hvem er det, der kommer ind i EU. Er de her folk reelt flygtninge? Så siger man, okay, men det første land, man kommer til, er man jo flygtning i. Når man går videre, så skal man registreres i alle de her lande. Og mange af de her flygtninge vælger at lade være med at lade sig registrere. Og det synes jeg ikke, de skal. Jeg synes, man skal lade sig registrere som flygtning, så vi kan få kortlagt, hvor det flygtning gerne vil hen. Og så sige, Litauen, det kunne være pissefedt, hvis I lige tog nogle flere. Men så der, hvor flygtninge skal registreres, så mener du så, at de skal tage imod flygtninge? Nej. Altså, du registrerer dem og siger, at den her person er flygtning. Så jeg synes ikke, at det skal være sådan, at alle flygtninge er i Grækenland og Italien. Jeg synes bare, at vi skal mere styr på, hvem der kommer ind i Europa. Ja, så vi så det her, der var for ikke så længe siden sidste år afstemning af retsforbehold, hvor man så, at danskerne som nation var meget EU-skeptiske. Tror du, der er noget, altså hvad tror du, der skal gøres ved, sådan at Danmark bliver mere åbne over for et dybere samarbejde, som du snakker om? Ja, jeg tror problemet ligger meget i, at vi faktisk ikke ved så meget om EU. Det er ikke sådan, altså når vi ser nyheder, så det er jo meget sjældent, at der lige kommer et eller andet om EU-politikken. Så jeg synes måske på en måde, det er mediernes ansvar at dække det her noget mere. Altså vi har jo DR, som jeg ikke er helt vild med, men sådan, når det er en public service kanal, så synes jeg også, det er public service at informere om, hvad EU gør. Fordi vi informerer kun om, når EU gør noget som, nej, og suverænitetsafgivelse.
Men det er sjældent, at der er noget om, den her afstemning kommer også til gode, fordi sådan og sådan. Så jeg tror bare, det handler om information. Så altså, du mener ikke, at vi skulle afskaffe de retsforhold, eller forhold, som havde? Jo, altså de skulle afskaffe, så vi kunne være en del af det nye. Altså jeg synes, vi skulle være med i det her EU. Vi skulle være med. Men det handler om, at det giver også en plads ved det her forhandlingsbord, så vi ikke får lagt lovene ned over hovedet på os. Altså i forhold til både politiet og andre instanser. Specielt når vi står med en terrortrussel i Europa, så er det jo helt vildt vigtigt, at vi kan samarbejde med Grækenland, som modtager flygtninge. Siger ham her, han er måske terrorist, eller hvad ved jeg, så sender vi ham tilbage og sådan finder ud af, hvad gør vi på tværs af landegrænsen. Ja. Fedt. Tak for det. Jo, vi står her sammen med... Hej, jeg hedder Maj, og jeg kommer fra Enhedslisten. Ja, og vi har nogle spørgsmål omkring EU og EU's krise. Og hvad tænker du om den retning, EU er på vej imod? EU er jo begyndt at lægge meget styring ned over en del landes økonomipolitik, og det synes jeg er ret problematisk. Og lige nu kan man godt sige, det sagde du jo også lige, at EU er i en krise. Og i Enhedslisten er vi meget kritiske over for EU, så på en måde kan man jo sige, at vi synes, det er lidt godt, at EU kommer i krise, fordi EU bliver nødt til at vågne op og se, at det altså ikke kører sådan, som det er. Jo, Storbritannien lige råd EU, og hvad synes du til Brexit her? Jeg synes, jeg har det blandet med Brexit, fordi jeg synes, Danmark skal ud af EU, og jeg kan godt forstå, at Storbritannien er gået ud af EU. Men de gjorde det på et lidt ærgerligt grundlag, synes jeg. Det handlede meget om, at der skal ikke komme så mange polakker eller flygtninge, og så det blev sådan lidt småracistisk noget af den retorik, der var, og det synes jeg var ærgerligt. Men jeg kan godt forstå, at de valgte at lave en Brexit. Det er meget spændende, hvad det kommer til at betyde for fremtiden. Og hvad tror du, det kommer til at have betydning for Danmark og EU? Der er jo sagt vildt meget omkring, hvad Brexit har økonomisk betydning for Danmark, og det må vi jo se den næste stykke tid. Det kan sagtens være, at det kommer til at betyde noget for økonomien. Men det betyder jo, at EU i hvert fald skal revurdere. Okay, hvis et af de største og vigtigste medlemslande går ud, så bliver de nødt til at revurdere sig selv. Ja. Og hvilke ændringer? Jeg kommer med et spørgsmål. Hvordan kan det være, at du synes, at Danmark skal ud af EU? Ja. Hvad er det, du sådan? Jeg synes, internationalt samarbejde er godt, og jeg synes egentlig, at tanken med EU også på mange måder er rigtig god. Det, at man samarbejder på tværs af landene. Problemet er, at EU er sindssygt udemokratisk i den struktur, og jeg vil ønske, at man kunne gå ind. Jeg mener, at for eksempel så styrer EU rigtig mange af de love, der er i Danmark, uden at vi overhovedet kan sige nej til det. For eksempel sådan noget som kemi i babylegetøj eller pesticider i vores fødevarer. Og hvis vi bare kunne gå ned og ændre det, ville det være skide godt. Men EU er bare bygget op på den måde, at vi ikke kan få lov at ændre det. Dem vi vælger derned, kan ikke stille lovforslag dernede. Det er kun nogle enkelte kommissærer. Hvis jeg troede, man kunne gå ned og bare ændre det, så ville jeg jo synes, vi skulle gøre det. Men jeg tror simpelthen, at EU bliver nødt til at blive slettet, så man bygger noget nyt op fra bunden. Fordi det er så udemokratisk, den måde, man har lavet det på. Men jeg kan godt forstå folk, der godt kan lide EU, for tanken er rigtig god. Hvilke ændringer vil du tro, at EU kan gøre for, at befolkninger i forskellige lande kan blive mere EU-optimistiske i forhold til pessimistiske, som mange der er? Jamen, jeg tror for eksempel lige nu debatterer politikerne SU. Og det gør de også fordi, at EU har sagt, at så snart der kommer et internationalt studerende, som arbejder lidt i Danmark, skal de også kunne få SU. Det synes ingen af vores politikere, de skal kunne, men det siger EU, det skal de kunne. Hvis EU lige vil give os lidt space og sige, selvfølgelig må I have lov til at bestemme politikken i jeres eget land, så tror jeg, at befolkningen bliver mere glade. Og hvis der var mere åbenhed omkring, hvilke beslutninger, der bliver taget i EU. Og den her flygtningekrise, som der har været strømmer rigtig mange. Hvordan tror du, EU bedst kan håndtere den? Men lige nu synes jeg faktisk ikke, EU håndterer den særlig godt, og det synes jeg er rigtig problematisk. Det skyldes også medlemslandene. Man kan jo ikke bare skælde EU ud. Det er jo alle os, der er medlemmer, der er skyld i det. Men lige nu laver man jo bare sådan et værn nede omkring Sydeuropa og sætter hegn op, og så kan Grækenland og alle mulige andre lande få lov til at tage en mega masse flygtninge. Man bliver simpelthen nødt til at lave en fordelingsnøgle. Så flygtningene bliver fordelt ordentligt, og der bliver sendt noget hjælp ned til nærområderne. Fordi lige nu er der nogle lande, der skal håndtere det, og vi skal selvfølgelig også, men kun dem, der kommer til. Man bliver nødt til at lave en aftale. Okay, hvor mange flygtninge synes du, Danmark skulle tage imod? Det er lidt svært at sætte tal på, men sådan... Ja,
jeg synes, det er vildt svært at sætte tal på. Man kan sige, at Sverige har taget meget større andel. Jeg synes godt, man kunne tage flere i Danmark, men det koster. Det er klart. Og jeg kan ikke sætte tal på det, men jeg kan bare se, at fordelingen godt kunne være bedre. Og jeg synes også godt, at Danmark kunne tage et større ansvar. Mener du, at den kulturelle og økonomiske ulighed mellem medlemslandene her i EU er blevet for stor? Altså ja, men det er jo fordi, at Sydeuropa får det sværere og sværere. Og der sætter vi jo en masse økonomiske sanktioner via EU, som har en betydning for, hvad der sker hos dem lige nu, at de kommer i en kæmpe gældskrise. Og det bliver man nødt til at håndtere, fordi ellers så... Jamen altså, for eksempel hvis man ser på sådan et land som Portugal, som man egentlig tror er ret rigt, så er der så mange, der tager fra Portugal og til andre lande, fordi de ikke kan blive deres eget land, fordi der ikke er arbejde, og det går heller ikke. Så flytten rundt inden for EU er også virkelig stort på grund af den økonomiske og kulturelle krise i Sydeuropa. Nu nævner du selv Sydeuropa og Grækenland, der har været store problemer på et tidspunkt. Ja. Synes du, man skulle have lavet dem, altså gå konkurs, i stedet for at sende, altså vi har lavet kæmpe hjælpepakker, hvor altså Danmark også har lagt penge i, som har kostet rigtig dyrt for hele EU. Skulle man have lavet Grækenland sejle sin egen sø, eller? Ja. Nej, det synes jeg ikke, fordi jeg synes ikke, at den græske befolkning kan gøre for, at man har haft nogle mega uansvarlige politikere. Og så har de jo også virkelig været... Ja, det har ikke gavnet dem at komme ind i eurosamarbejdet, desværre. Så på den måde synes jeg også, at vi har et fælles ansvar. Men ja, det er klart, det koster for os alle sammen. Så nej, jeg synes aldrig, man skal lade nogen sejle i sin egen sø. Ja. Super. Tusind tak for det. Mega gode spørgsmål. Mega sejt. Selv tak. God dag. I lige måde. Okay, jeg hedder Mathias og er 21 år gammel. Jeg er medlem af Radikal og Radikal Venstre og Radikal Ungdom. Jeg er også endda næstformand i Radikal Venstre for Frederiksberg. Yes. Vi har haft et større forløb i skolen om EU og EU, der er i krise. Hertil har vi en række spørgsmål, som vi håber, du svarer på. Det første lyder på, at EU som sagt er i krise. Hvad synes du om den retning, EU er på vej imod? Og hvad er der forårsager den krise, vi nu står i? Ja, det er klart, at vi er i gang med at se, at EU er i dyb krise, ikke bare på flygtningeområdet, men også rent økonomisk. Der er både økonomiske ubalancer, sådan at der er nogen, der har oplevet mere vækstdrift fra andre, og nogen er mere belastet efter blandt andet finanskrisen. Og vi har set, at det sydlige Europa har haft meget relativt svært at rejse sig rent økonomisk i forhold til nordlige lande som Tyskland. Nu nævner du det her med de sydeuropæiske lande. Hvad synes du, EU som organisation skal gøre for at hjælpe? Jeg synes, at vores hjælp til sydlige lande har været god nok. Altså nu tager vi Grækenland som eksempel. Ja, men der var jo det, at Grækenland blev netop lukket ind i EU på falsk grundlag, man kan sige det sådan, at de havde fiflet lidt med nogle regnskaber, BNP-regnskaber, hvor man blandt regnet sort kriminalitet ind over. Og man har egentlig selvfølgelig fundet ud af, at de reelt ikke havde levet op til de konvergenskriterier, som man egentlig stiller til krav for at blive optaget. Yes. Og så for nylig var der jo Storbritannien, der meldte sig ud af EU. Hvad er din holdning til Brexit, og hvilken indflydelse tror du, det har på resten af medlemsstaterne af EU? Jeg tror, jeg ser, at det er splittet af EU efterhånden, og så skal sige det sådan, at England netop er trukket sig tilbage efter, at man netop har opdaget de her økonomiske ubalancer og flygtningestrømmen, hvor man har følt, at man har været mere presset rent økonomisk end andre. Og så tror jeg også, at et generelt problem, det er, jeg har også været med til det, det er, at for den enkelte borger at se eller opleve den der gennemsigtighed, der er ikke tilstrækkelig gennemsigtighed. Folk har ikke sådan et tæt forhold til EU-parlamentet. Jeg kender det for mig selv, at nogen kan finde på at sige, at det er bare dem i EU, der bestemmer det hele, så vi har ikke nogen suverænitet overhovedet selv. Og det er måske et problem, at vi ikke har en lettere kontakt, et større bindende mellem EU og det enkelte medlemsland, så man netop får den her følelse af europæisk samhørighed. Det fører så lidt videre til næste spørgsmål, for nu så vi afstemningen af retsforbeholdene sidste år, hvor vi kunne genkende i afstemningen, at der var en stor EU-skepsis. Ja. Hvad mener du, der burde gøres for, at
danskerne og egentlig andre medlemslande også bliver mere EU-optimistiske? Jamen det var klart det der med, igen, at der ikke var tilstrækkeligt med gennemsigtighed og ikke tilstrækkeligt med information. Jeg oplevede selv, at der var mange, der havde svært ved at tage stilling. Det kunne vi også godt se på afstemningen til Europaafstemningen. At alle ikke har adgang til den samme information. Det var virkelig teknisk, der skulle tage stilling til alle de der retsformer, som man måske som en almindelig borger kunne overføre magt, og måske ikke havde ressourcerne til at sætte sig ind i. Så det handler i virkeligheden om den manglende oplysning, vi ikke får som statsborgere i Danmark. Klart. Jamen, så lige et spørgsmål til, hvad synes radikale, der bør gøres? Altså, ved den her krise, er det noget, som Sveriges holdning til EU, hvis jeg kan stille mig den måde? Jamen, jeg er sikkert bekendt med, at Radikale Venstre generelt sådan i EU positiv. Vi går ind for et stærkt europæisk fællesskab, netop på grund af, at vi har oplevet den her økonomiske integration også, hvordan vi egentlig opnår bedst resultater ved at arbejde sammen. Det har man jo set lige siden, at EU blev skabt, at lande, der vil se til også udstaterne, de har kullet frem økonomisk, netop fordi, at vi bliver medlem, fordi vi har adgang til det indre marked, kan aftage på hinandens marked, og også på afgrund af det med patentdomstolen, og vi tænker, at der er en større samhørighed juridisk, som gør, at vi kan afsætte bare på hinandens lande og den der harmonisering. Og vi kan samarbejde med en del ting, hvilket er ærgerligt, synes jeg selv personligt, i forhold til, at der bliver stemt nej til eller der bliver stemt ja til at beholde, ikke at afskaffe det, det er rigtigt, at det netop er ærgerligt, fordi det netop kan mødekomme en masse og forebygge en del af den der retsrådskriminalitet, netop når vi arbejder sammen og bruger hinandens ressourcer. Den brugt ekstremt meget for der. Ekstremt meget database for Europol. Så hvilke mange andre lande også bliver. Og det giver også en vis adgang til information omkring kriminalitet uden for EU's grænser, men alligevel inden for EU. Det er nemmere. Yes. Jamen, så tror jeg, vi siger tak for interviewet. Tusind tak. Goddag, jeg hedder Rasmus Nordqvist, og jeg sidder i Folketinget for Alternativet, blandt andet i Europaudvalget. Yes. Og vi har et skoleprojekt lige nu, vi har en aflevering, og vi har om EU. Ja. Og så vil vi gerne stille nogle spørgsmål i den forbindelse. Lidt højere med det. Og hvad tænker du om den retning, EU er på vej mod i øjeblikket? Det kommer an på, når man siger, at den retning EU er på vej imod, fordi jeg ser to retninger. Der er en retning, der handler om, at man ønsker et smallere EU, der kun eksisterer på økonomiens præmisser, altså på det indre marked. Det handler om varer, det handler om at tjene penge. Det er jeg meget kritisk for. Vi så gerne at EU, at vi holder fast i også, at det handler altså også om mennesker. Bevægelighed handler også om, at vi kan flytte rundt, at vi kan studere, vi kan blive forelsket i de andre lande. Og dermed er der jo nogle komplikationer, der kommer med, der handler om, at så har man også nogle rettigheder i forskellige lande. Og det, der sker i EU lige nu, som jeg synes er lidt uhyggeligt, er, at landene er begyndt at lukke sig om sig selv. Og det er en farlig udvikling, fordi vi har behov for en anden. Og suverænitetsafgivelse og sådan noget. Hvad mener du, at et land som Danmark har afgivet for meget suverænitet til EU, eller? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Altså, når man ser på internationalt samarbejde, så har vi en hel masse organisationer, vi er med i. Og grunden til, at EU i min optik fungerer, så er det fordi, det har et niveau, der også hedder overstatsligt. Altså, at de går ind og bestemmer for alle lande. Og der bliver vi nødt til, jeg mener ikke, at vi afgiver suverænitet. Jeg mener, at vi afleverer suverænitet i fællesskabet. Jeg synes ikke, vi skal gøre det på alt, men eksempelvis diskussionen, vi havde sidste år om retsforbeholdet, der mente jeg, det var rigtig fornuftigt at sige, at det her det er ikke noget, vi har vi får faktisk suverænitet fra de andre lande. Altså. Okay. Nu er Storbritannien lige meldt sig ud af EU. Ja. Hvad mener du om det, og hvilken indflydelse tror du, det får på hele samarbejdet og også Danmark? Jamen, jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt, og jeg håber, at Storbritannien faktisk finder en løsning på, hvordan at de kan stadigvæk være en del af fællesskabet. Det ærgerlige i det, der er sket i Storbritannien, hvis man så tager Storbritannien væk og så ser på resten af EU, resterende lande, det er jo, at de får en stemme, det her
smånationalistiske, protektionistiske, der eksisterer i Europa også. Det får en større stemme igennem det her. Så derfor synes jeg, vi skal tage det meget alvorligt i forhold til, hvordan kan vi egentlig høre på kritikken og forbedre det. Jeg mener, at vi skal forbedre EU rigtig meget. Men det handler ikke om, det er mere eller mindre, det handler om at gøre det bedre. Okay, men hvilken indflydelse tror du, det får på sådan et land som Danmark, at i sådan et stort medlemsland, som Storbritannien var, eller store medlemsland? Jamen først og fremmest tror jeg, det får en stor politisk betydning. Vi har jo allerede kunne se det, at nogle af partierne, der før har været ret pro-europæiske, var begyndt at være lidt mere kritiske. Altså hvis man går ned og snakker med Socialdemokratiet, eller snakker med Venstre, så de begynder at have sådan en retorik, hvor det er lidt, ja, nu skal vi passe på, og vi skal ikke have mere EU. Ja, og det leder mig lidt videre til min næste spørgsmål, fordi at, som du selv siger, så er der begyndt at blive en større skepsis over for EU. Hvad tror du, der skal til for at flere partier og lande i det hele taget og befolkningen bliver mere pro-EU? Jeg tror i allerhøjeste grad, det handler om, hvordan vi får åbnet EU. Og lige nu er der en tendens til, at når vi snakker om EU, vi kan prøve at lægge mærke til nogle debatter, der har været med politikere, så siger de ned i EU, og så peger de væk. Ja. Det her EU, ikke? Vi står midt i EU, og det skal vi jo gøre forståeligt, og det vil sige, at vi skal ændre på nogle strukturer i EU. Jeg tror, man skal ændre på, hvor stor magt kommissionen har, som ikke er et demokratisk valg. Jeg tror, vi skal lægge meget mere magt over i parlamentet. Vi skal også se på, hvordan kan vi bruge de nationale parlamenter mere i debatten, så vi gør det mere demokratisk, mere gennemsigtigt. Det er den måde, jeg tror, at vi kan styrke EU. Ja, okay. Så flygtningekrisen, hvordan mener du, at EU har håndteret det? Elendigt. Elendigt. Altså jeg kalder det jo gerne for en politisk krise mere end en flygtningekrise. Og hvad mener du det? Jamen der mener jeg, at vi står med en opgave. EU-kommissionen er beregnet, at der kommer i løbet af 15, 16, 17, 3 millioner flygtninge til. Det kan man se på helt pragmatisk. Vi er 500 millioner borgere, 3 millioner. Kan vi finde ud af det? Det kan vi flest blive enige om. Men det er jo lige pludselig blevet et politisk instrument, og det gør det også på dansk side, hvordan vi sagde, at vi skal ikke have det her, vi skal lave det her. Det gjorde man hele vejen rundt, og lige pludselig kunne man ikke finde ud af at håndtere det politiske problem, der var. Og det ligger på skuldrene af rigtig mange medlemslande. Jeg mener også, at vi skal tage ansvaret på os her i Danmark og sige, fordi vi hver gang diskussionen kom, gjorde sådan her forbeholdt, så er vi heller ikke med til at løse det. Vi er i EU's rigeste lande, og det bliver vi også nødt til nogle gange at skubbe på, at vi svarer. Så du mener, at Danmark skulle have taget, eller skal tage flere flygtninge i fremtiden, som vi har gjort det til? Okay. Og du tror ikke, det kommer til at få nogen sådan økonomisk betydning for Danmark? Det er jo hårdt økonomisk at tage imod. Det er hårdt økonomisk, og det, men jeg mener, at vi bliver nødt til at se på, hvis der er krig i Europas nærområder, som der er i Syrien, så kan vi simpelthen ikke lukke grænsen for at sige hertil eller ikke. Hvis vi ser fordelingen, hvis vi virkelig 2-3 millioner flygtninge er fordelt ud i Europa, så svarer det til, at du har en skole med 500 elever, der kommer 3 nye elever ind. Køen til toilettet er ikke længere, undervisningen er ikke dårligere. Så det handler om, hvordan vi løser det. Jeg mener godt, at Danmark kunne have taget mere end de under 15.000 de 2 sidste år. Det er jo det reelle tal. Der var flere ansøgninger. Det reelle tal, vi har taget, ligger langt under 15.000. Det kan vi godt håndtere. Det gjorde vi jo tidligere, da vi havde krigen på Balkan. Det er jo fuldt integreret folk i dag, som lever og arbejder og så videre. Tør du sætte tal på? Nej, for jeg mener ikke, vi kan sætte tal på. Nej, det er også det er jo ikke, altså vi kan jo ikke sige, altså lige nu er der 65 millioner mennesker på flugt på verden. 65 millioner. Men de er alle sammen kommet til Danmark. Langt de fleste af de flygtninge befinder sig i nærområder til, hvor de er flygtet fra. Lige nu er der en krig i Syrien, hvor Europa altså er nærområdet. Og der bliver vi nødt til at være solidariske med Grækenland og Italien eksempelvis og hjælpe til. Ja, tak for det. Jeg tror, Hej. Hej for det. Ja, jeg sidder her med Anselina i Europa-teltet, og vi har et par spørgsmål omkring en længere forløb, vi har omkring EU og EU's krise. Og hvad tænker du om den retning, EU er på vej imod? Den er jeg jo meget imod. Jeg er imod EU. Jeg er medlem af Folkebevægelsen mod EU og vores ungdomsparti. Og jeg synes, at EU er på vej imod et meget neoliberalt, kapitalistisk, imperialistisk system, som jeg er meget imod.
Jeg synes, at verden er meget større end EU. Ja. Og der er ingen grund til, at vi laver en mur rundt om os. Hvad mener du, sådan har forårsaget dette? Jeg tror, at det er nogle markedskræfter og nogle meget velhavende mennesker, der gerne vil centralisere magten og gerne vil sørge for, at de kan få nogle ting igennem meget nemt. Og det gør man jo nemmere ved at gøre sådan, at der er færre mennesker, der har det, end at alle skal være med på alle de her skøre idéer. Og nu er det Storbritannien lige altså, valgt så ud af EU her. Og hvad er din holdning til Brexit? Så? Den er jeg meget glad for. Jeg håber, at Danmark kan følge efter. Jeg tror ikke på, at verden går under, fordi at England har meldt sig. Og tror du, det får en indflydelse på resten af Europa og Danmark? Forhåbentlig, fordi at det kan være, at vi kan se, at det ikke var så slemt for dem at komme indenfor. Og så kan vi måske selv få lov til at gøre det. Hvordan mener du, EU bedst kan håndtere den her flygtningekrise, som vi har haft? Altså, dybest set skal man måske prøve at lade være med at forårsage alle de her flygtninge. Man skal måske lade være med at lave krig og lade være med at producere våben. Men når nu flygtninge er der, så synes jeg helt klart, at vi skal dele som ansvar. Vi skal fordele dem rundt omkring i Europa og tage ansvar for resten af verden. Og mener du, at den kulturelle og økonomiske forskel er blevet for stor her i, i medlemslandene i EU? Altså imellem hinanden? Ja, præcis. Altså den synes jeg jo altid har været stor. Der er forskel på at bo i Nordeuropa, hvor vi har gratis uddannelse, gratis sundhedssystem osv., og så bo i Østeuropa eller i Sydeuropa, hvor man slet ikke har de samme muligheder. Det er helt klart et problem, men jeg synes, at de skal gøre noget for at blokere os, hvis vi skal finde en balance. Jeg synes ikke, at Danmark skal gå ned i niveau for at ramme et andet meget lavere niveau. Altså, ja, vi har det godt her, og det synes jeg, vi skal gøre. Så du for eksempel nævner sydeuropæiske lande her, for eksempel Grækenland og sådan noget, som har været, vi har givet rigtig mange hjælpepakker til med masser af penge, som Danmark også har støttet til og sådan noget. Mener du, at det er fair, at vi har gjort det, eller synes du bare, at vi skulle have Grækenland gået konkurs? Jeg synes, det er godt, at vi har hjulpet, men jeg tror, at man kunne have hjulpet på en anden måde. Fordi den måde, man har gjort det på, er at sige, nu giver vi nogle penge, og så skal vi ændre sådan i jeres system. Så skal vi snævre den offentlige sektor ind og så videre. Det synes jeg godt, man kunne have gjort på en meget anden måde. Jeg synes ikke, at det har været en hjælp. Altså, man skulle starte med at give dem lov til at inddrage nogle højere skatter, for eksempel, fordi de har altid haft et lavt skattetryk. Men generelt, så tror jeg, at grækerne vil være bedre til selv at løse deres problemer. Jeg tror ikke, at man kan sidde i Bruxelles med en masse tal og tage ordentligt hensyn til borgere i forskellige lande. Okay. Tusind tak for det. Tusind tak for det.